Nu skal vi kigge på, hvordan man hvordan mørtel det fremstilles til husbygning, og hvordan det bliver fast, ud fra hvad det starter med at være. Det starter med at være calciumkarbonat, som man ser i et kridt for eksempel. Og det er ens udgangspunkt. Det man så gør, det er at tilføje det nok varme, man brænder det simpelthen op til, at det afgiver CO2. Det ser sådan her. Lægger altså noget varme i til, som ses ved Q. Og det laver altså en reaktion, der så giver os noget calciumoxid. Calciumoxid og noget CO2. Og noget CO2. Den her calciumoxid her, den skal vi så tilføre noget vand. Det bliver så til noget læsket kalk. Og det ses på den her måde, på den her reaktion. Plus noget H2O, som vi kender som vand. Og det bliver så til CaOH. Også kaldet calciumhydroxid. Den her, den tilføjer man så noget sand til. Det er den her læskede udgave, og her tilføjer man noget sand. Og ja, det kan man opstille som formel. Man kan også bare sige, at det gør man for det samme. Det bliver det samme, bare hvor man tilføjer noget sand. Altså det bliver samme molekyle. Det man så gør, når man så har tilsat sand, det er, at man lader det stå, indtil at H2O den er fordampet af, og så modtager den noget CO2. Det sker i to steps. Men jeg tager lige det første step her. Det bliver altså den her calciumhydroxid. Vi er altså ligesom, vi går bare modsat vej. Det bliver altså igen til calciumoxid og vand. Her er man altså fordampet noget af vandet væk. Og vi kommer så frem til igen den her calciumoxid, hvor den så suger noget CO2 til sig i samme proces. Så calciumoxiden, den tager så noget CO2 til sig. Og bliver altså til vores oprindelige produkt, det vi startede ud med. Calciumkarbonat. Men hvor man har sat sandet ind i det, og på den måde, så vil det så hærde, og bliver altså til det her mørtel. Eller mørtel, det er jo så, når den er læsket, men når det så stivner igen, så bliver det altså det, man bruger til husbygning. Det kaldes også mørtel. Mørkekredsløbet og bruges i mange industrier.